Og så kan man stå her på stigen. Altså kan det blive bedre. Prøv lige at se her, og så er den der, der. Jamen det kan jo ikke blive. Det kan det vist ikke blive så voldsomt meget bedre. Det ser godt ud. Og så skal man jo selvfølgelig have den der væk fra. Det får man jo, fordi så sætter man jo arbejdsstoppen. Og et hjul. Som sagt. Og den kan man sætte i den der sling der. Det kan jo fandme ikke, fordi så har du noget mere spillerum. Ja. Det er, har du en arbejdsstop, eller hvem har en arbejdsstop? Yeah.